position. Der er kun to runder tilbage. Oprykningen er afgjort. Der er stadig lille spørgsmålstegn om førstepladsen. I kampen, som Morten Vik også efterlyste. Vazzazza skulle afsted igen. Han oversprinter nu, og der er Vazzazza! Vazzazza! Supermål af Martin Vazzazza! Der snor sig vej igennem Lyngby-forsvaret! Og er glimrende på vej mod en rekord! Superen færdigt. Vazzazza her, den her fin, kommer bare ind foran Nordam, spærer ham vejen og... Kær med en kuldeaflevering i fødderne på Forsgaard ind foran til Philip Rasmussen. Der bliver hævet i midtbanestrategien. Philip Rasmussen samme spark til Lyngby. Men altså, har fat i armen, har fat i trøjen. Og Lukas Fernandes, der ikke reddet det eneste straffespark i en pokalkamp mod Sønderjyske, da de røg ud af DBU-pokalen, skal forsøge at tage hævn for det. Gytkær giver reddet, så ud til, men den sniger sig imod via fingrene på Lukas Fernandes handsker. Der er en god vinkel. Så mener jeg også, vi vil lave de muligheder, der skal til. Tak for det. Ja, det er lidt Christensen, de ramte ind i panden på. 2-1 føringsmål til AGF. Jeg er på vej ud, får vi at vide fra vores folk på sidelinjen. Ja, god stil af Bjørdal. Løber så fint fri, fortsætter løbet ind, og så må det være i, da han falder ned. Ej, hvor uheldigt for Bjørdal. Det er jo også en sportslig god afvikling af sæsonen, ikke mindst, hvis der er noget for spil i den sidste gang. Sidste gang, der er AGF AB. Sig Andersen, Forsgaard. Forsgaard, Gytkær! Topscoreren troner frem i feltet på ny. Frederik Gytkær sender den ind. Ja, Gytkær. Han har været sat tilbage i løbet af Thomas Kurt Luturbo, fløjter for sidste gang i sin professionelle dommerkarriere i med AGF Fantasy og Sportstemmer i med Superliga. De er på vej mod den bedste række. Og denne række, første divisions bedste udhold og Lyngby med det bedste hjemmehold, sætter hinanden et fredeligt skak og deler stille og roligt i porten med en underholdende 2-2